Nu har vi set 2 klarinetter i sorte kasser ligge ved siden af hinanden. En gammel model fra 1815 cirka, og så en moderne klarinet. Og hvad er det her så? Skal vi lige få pakket ud, så vi kan se, hvad det her er? Og hvad er det så, der ligger hernede i kassen? Det er en basklarinet. En basklarinet, nemlig. Og jeg ved ikke, om der... Skal vi have en samling af den? Ja. Kan vi få det? Se, det var lige lidt anderledes. Der kommer noget spændende noget på her. Nu tror man, hvis man kigger op her, at det er en slags saxofon. Men det er det altså ikke. Og den er egentlig så høj, så stor, at jeg er nødt til at trække lidt ud af billedet her, for at få den i fuld størrelse. Vil du kunne løfte den, sådan at den er oven for kassen, så man kan se, ja, og så lige lidt længere ned, ja, og længere ned igen. Sådan, tak skal du have. I størrelse, der er den, jeg tror, vi skal have den lille klarinet over. Den tager jeg lige. Nu skal vi se en B-klarinet og en bas-klarinet ved siden af hinanden. Sådan. Jeg kan sige til en orientering, at B-klarinetten er omkring 67 cm i længden. Sådan ser de ud ved siden af hinanden. Mange tak.